Ne diyeyim ya, kendi gibi bir okuyor. Fem. Gün genelde bin şu an observasyon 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 Dermed er den tilsvarende observation typetallet. Middelværdien findes ved kommandoen middel, og det vil sige, at det er 39,46% 4, 6, der er den gennemsnitlige skruestørrelse i denne observation. Frekvensen fortæller procentdelen af den forekommende procentdel af den enkelte observation, mens den kumulerede frekvens fortæller den procentdel af en observation eller derunder. Dette beregnes ved hjælp af frekvenstabellen kommandoen. Som I kan se, viser den frekvenserne og kumulerede frekvenspointer i et pindiagram af observationen på x-aksen og hyppigheden på y-aksen, og dette viser det. Hvad er specielt ved et histogram? Så jeg er ked af det, der desværre skete en fejl i Mapo. Dermed kan man ikke histogram, men det jeg kan forklare, det er, at histogrammet tøjler præsenterer et areal, som præsenterer frekvenserne eller hyppigheden og bruges inden for statistik. Foxplot. Piggy. I Boxplot kan man se mindste værdi, som er 37. Nedre kvartil, altså 25%. Dem, der bruger god størrelse 38, medianen, så nærmest 50% bruger god størrelse 39,4, som vi så. Nej, 39 og øvre kvartil, som man kan se, bruger 75% af de tiltagende i en af vores skolestørrelser, og den, der bruger den største skolestørrelse, er den største skolestørrelse, er altså 43, som også kaldes for største værdi. Det var så denne gang, jeg beklager mange gange fejlene i Maple. Nu vil jeg endnu en gang prøve. Nabo. For publikums skyld. Nej. Det fungerer bare ikke. Hvad betyder den adspurgte? Så lader jeg adspurgte. Statistikundersøgelse. Det betyder, at det er så mange, der deltager i en undersøgelse i statistikken. Dermed også hyppigheden. Jeg takker for i dag, og nu vil jeg uploade denne film til YouTube. Tak, og hej.